det er Freddy. Han er så mærkelig. Ej, det var Ivar. Faktisk godt. Jeg skal se ham. Han er hurtig. Og det er Putra. Han er så rig. Rig om ham. Det er Putra. Putra, han spiller. Og det er Freddy. Spil ham kun. Så spil ham. Okay. Han er hurtig. Okay. Han slår det så meget, at det er hurtigt. Jeg har lige på vist det, så er det hurtigt. Jeg har lige på vist det. Han er pusser. Okay, det er Freddy. Han er så fattig. Okay. Jeg skal film. Se, han var ligesom Alien. Der er Jen i hans hoved. Jeg ser bare, der slår træner så mærkeligt. Det er Putra. Det er Putra. Jeg laver en kontakt med dem, jeg vil skrive. Ja, det var mig meget. Og det er Putra. Han spiller pussemand. Han er sådan derovre. Han spiller pussemand. Han må ikke selv sted. Det er han spiller pussemand. Hvor Jesse han ved godt, hvor kameraet er, så står det der. Han sendte det. Så filmer han også. Ja, den er. Okay, det er Freddy. Og slut.